sender vi Holger til værs. Og det var et øjebliks tid, inden at vi kommer helt derop. 20 meter, 7. sals højde. Så det kan godt være, at I bliver lidt øm i nakken. Men lige om lidt, så har vi en lille pause, så skal vi have Holger ud på den anden side. Sådan, kære venner, skal vi lige have Holger herud. Vi er klar til at køre videre. Så nu skyder vi lidt til her. Så går jeg lige lidt herud foran for Holger, han skal lige holde øje med mig. Og lige have en finger. Om at han er klar. Mine damer og herrer, Holger Lundberg. Skal vi lige have ham op. Tusind tak for jer, mine damer og herrer. Kunne I lide, hvad der var i så? Vi har en ekstra nummer! Så ses vi igen kl. 17 på gensyn. Det er ikke under etage. Det er over.